Jamen, så går vi jo så i gang med den tredje video af det her med at møde en anden hund. Altså, at Simba møder Ichi. Og nu er det jo sådan, at det er, at hvis I lige kigger, så har Simba selv valgt. Han lå jo herhenne. Men, og Bettina gik så lige lave noget. Det tager lige et halvt til et helt minut, inden vi kan gå i gang med at lave den her video. Og på det halve til hele minut har han så rejst sig og sat sig med ryggen til Ichi. Og det er jo en fantastisk ting, at han gør det af sig selv. Jeg har jo ikke sat ham sådan her. Han har faktisk selv gjort det. Nu skal vi til at arbejde. Og jeg kan jo godt arbejde her i haven sammen med Simba. Og Bettina kan også arbejde i haven sammen med Ichi med et eller andet. Jeg kan lave nogle forskellige ting med ham, som man kender. Jeg laver jo genkendelige ting. Jeg finder jo ikke på noget nyt nu. Nu er det jo simpelthen alt muligt gammelt. Vi har kun haft ham i 2,5 uger. Men stadigvæk noget gammelt, som han kender. Han vælger at arbejde med ryggen til. Eller en target. Og en target. Ej, for godt. Og så viser jeg ham lige en kontakt. Godt skal. Det var du også god til. Så laver vi lige en... Nej. Altså en femmer. Hvad var det? Det var 2, 3, 5 og 4 venter lige med, når han går off. Og blive venter jeg også med. Fordi dem skal vi lave herhenne. Det vi nu, det er, nu tager jeg ham egentlig bare lige så stille og roligt og siger, firen, kom plads. Og lige nu, der er vi så tilbage i, at det er, at han så kigger på mig. Ikke? Men jeg vil gerne have ham ned helt. Det hele, det handler om, det her, det er jo ikke nyt for ham. Det, der er nyt her, det er, at Ichi er der. Så det, jeg gerne vil have, kom plads, kat, det er, at han stadig kan sine ting, sine 6 ting, selvom Ichi er der, er det han kan. Og Ichi må godt nu begynde at bevæge sig rundt, og egentlig også, så kigger han på det. Det skal han have lov til. Jeg vender meget Simba i Ichis retning, fordi jeg vil gerne have, at han ser ham ud af øjenkrogen. Som der, se. Jeg venter, hvor han kommer tilbage. Target, sådan der. Det er 4'eren. Vi går bare rundt i den her, altså øvelse 4. Lige så stille og roligt. Og det handler for mig om at gå så langsomt som muligt. Fordi jo hurtigere jeg gør det, jo længere tid tager det at komme ned i fase 2. Så han, nu går det så langsomt, at han faktisk har tid til at snuse. Han kigger på, at han bevæger sig, og han får nu også lov at bevæge sig. Det er det, der er væsentligt nu. Det er, nu kan vi begynde at lave nogle ting. Så siger jeg lige, nå, hvad med det her, dreng? Du kunne godt arbejde med ryggen til... Ja, det træ, det kunne du godt huske, ikke? Det har vi arbejdet med. Kom, dreng. Så vi gør sådan her og siger, sæt. Og vi siger, bliv. Og jeg sætter en godbid et sted, som, hvor han godt ved, hvor jeg er. Og så holder Bettina 5-6 meters afstand fra mig af, fordi jeg begynder at gå baglæns lige om lidt. Altså hen imod deres retning. Og så skal han tage sin godbid nu her, når han får besked på det, og så skal han komme hjem til mig. Og derfor vil jeg gerne have, at de har en eller anden behørig afstand, ikke? Søger. Ja! Og så kan I se, så går jeg baglæns og siger ja, og beder ham egentlig om, at han skal komme herhen og sidde hos mig. Takket. Takket. Var det godt, skat, ikke? Sådan der. Og så begynder vi at arbejde lige så stille og roligt, og det er det, I skal kunne. Det er det der med, at når andre hunde bevæger sig og arbejder og hopper og springer og danser og laver andre ting, så skal vi kunne det. Altså, så skal vi også kunne det. Så siger han, Henrik, har du lovet det der træ, eller har du ikke lovet det? Det har jeg ikke, skat. Kom, plads. Kom. Sæt. Sæt. Bliv. Nu er jeg lovet den, og nu står han rigtig meget tæt på. Så nu stiller jeg mig herhen. Søg. Hvordan det er. Så går jeg baglæns og siger ja, når han har taget den. Ja. Kom, dreng. Han er tabt. Den er ligger faldet ned på jorden. Det er derfor, han bliver ved at være der. Ja, det er fordi, den er tabt ned på jorden, skal. Der. Ja, kom. Det vil sige, det han gør nu, det er jo tilvalg og fravalg. Det er jo tilvalg af at være sammen med mig, lave noget genkendeligt, et godbidstræ, og fravælge den hund derovre. Det er tilvalg og fravalg.
Wupsi, ja, han må gerne se den. Du må aldrig give din hund skyklapper på. Det der med at gå ind foran den og spærre vejen. Glem det. Din hund skal fuckface med se det. Hvad er det, at jeg ikke skal forholde mig til? Jeg skal ikke forholde mig til ham, den sorte bastard derhjemme. Kan du se, nu går jeg væk fra ham. Han er jo snorbor, og det arbejder vi altid med. Husk det. Jeg går væk fra ham. Hvad bliver hans valg? Det er hans valg. Jeg har ikke sagt, hvad han skal. Jeg har ikke bedt ham om noget. Jeg har bare gjort det, at jeg har sat i bevægelse og gået væk fra ham. Så trækker han firen op. Og han kan jo, hvis han vil. Bare løb derhen. Det kan han jo. Men det er ikke dit valg, skat. Og det er dejligt. Det er rigtig godt. Så prøv at høre her, drenge og piger. Det her, det handler om i den tredje video her, at vi er i bevægelse. Den anden hund er i bevægelse. Vi laver nogle genkendelige ting, og det er det, der gør det. Helt det flow i video 1, 2 og 3 her, det er vigtigt, at det giver det tid i hver enkelt flow, i hver enkelt video, til at så får man det her. Så får du simpelthen det her. Jamen, jeg kigger på ham, jeg kan godt, nå, det er fedt. Hvad laver du? Og de kender ikke hinanden. Hvis det nu var, at de kendte hinanden, så kunne de sige, hey, Ichi, hvad laver du? Nå, du laver, nå, du hopper simpelthen op og laver en target hele det her op i luften. Og det har jeg sgu ikke lært. Hvordan gør du det? Og så kan han spørge mig her, simpelthen, hey, Henrik, kan vi ikke også godt lære det? Det kan vi godt, skat. Du skal se, det kommer sådan her, bla, bla, ikke? Altså, så vi får den der, ej, hvor det hyggeligt, faktisk. Giver det mening til for jer? Altså, det giver mening for mig. Og jeg hygger mig med det, jeg får smil på læben, når det er, jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Og Bettina, hun glemmer at sige en hel masse. Du har lyd på, skat. Ja, ja. Ja, ja, siger hun så. Ja, du snakker jo rigtig meget, skat. Det gør han. Og jeg skal ikke sige, at jeg er god til det, men det var ret. Jeg taler rigtig meget. Ja. Men prøv at høre, det er sådan her, I kommer i gang. Og I kunne se i starten af videoen, hvis I spoler tilbage, og så til nu, hvor han var. Han er jo i toren nu. Han siger bare, jeg skal bare kigge på dig, Henrik. Vi skal bare hygge os. Vi skal bare have sjov. Og hvis jeg så skruer min sindstilstand lidt op, så prøv lige at kigge på hans tale. Så skruer jeg min sindstilstand lidt op. Så siger han, hvad så, dreng? Skal vi være sammen nu? Skal vi lave sjov, hva'? Skal vi lave, ja, vi laver alt det. Åh, du godt skat, sådan der. Kan I se, hvor meget at en sindstilstand egentlig betyder for en hund? Han siger lige med det samme. Det der, det bliver hyggeligt. Jamen, jeg flipper ikke sådan her ud som hund. Det gjorde han for 2,5 uger siden. Det gør han ikke nu, og det er der, vi skal hen. Han er ikke en færdigtrænet hund overhovedet, men vi er på rigtig, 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 rigtig god vej. Og det håber jeg også, at I kommer, hvis I har tålmodigheden. Husk nu at have tålmodigheden. Og if nothing changes, nothing changes. Hvis du ikke laver en forandring, så sker der ingen forandring. Men du er nødt til at være tålmodig. Please. Det hjælper. Så god træning. Så beder jeg træne lidt videre. Må jeg lige se, om jeg kan? Ja, hun skal lige se. Det kan hun lige... Herlef Magle. Det er ikke det, han Herlef Magle. Det er, fordi hun vil gerne have ham til at gø. Ja, det var en film, jeg var med i. Så skulle Isi lære at gø på Herlef Magle. Farligt bedre til det der. Men det er ved at komme ud igen. Det er godt. Det var en lille hyggelig ting. Men det er en stor stimuli, når en anden hund gør. Det ville jo han jo også kunne reagere på. Og så vil jeg gerne kunne holde ham i hånden, hvis det skulle være. Ikke? Men træn nu videre, så gør Bettina og jeg det også. Så hygger vi os lidt. Så kom, dreng. Og så kan I træne videre også. Kom, skat. Ja, come on, boy. Yeah.